Og velkommen til den her video. I dag kigger vi på mine Disney Infinity-figurer. Vi starter med at kigge på Rare Finn. Det er et playset. Rare Finn hører sammen med den her verden. Jeg kan bedst lide Rey, hvis jeg selv skulle sige det. Hun kan nemlig både skyde og slå med staven. Finn kan skyde og slå med hænderne. I Disney Infinity kan man opgradere sine mænd, så de bliver bedre. Så ja, det kan man også bruge. De kan komme levels op og andre ting. Det her er på en måde en anmeldelse af Disney Infinity. Og det næste playset er det her. Næste playset, som I ser her, er med Luke og Leia. I den her playset kan jeg nok bedst lide Luke, fordi jeg bedst kan lide Jedi's. Det er ikke noget med Leia eller piger at gøre. Det er bare noget med Luke, fordi jeg bedre kan lide ham. Playsettet går med den her verden. Der er en dødstjerne. Rigtig cool, synes jeg. Ja. Pladerne, der går til dem, det er sådan nogle sorte teknikplader. Og de andre, det er også noget jord med græs. Det glemte jeg lige at sige. Ja, og vi går videre. Her har vi det næste. Det er endnu en Star Wars playset. Det går med, Anakin. Jeg kan lige vise ham frem. Han ser sådan her ud. Og med Ahsoka på Clone Wars. Det går med den her verden. Rimelig cool. Selve den her verden går ud på, at du er på Deonosis og kæmper mod droider. Det svarer til klonkrigene. Den anden med Luke og Leia svarer til A New Hope, episode 4. Ja. Og så går det der med Finn og Rey ud på, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, 7'eren. Den der er efter 6'eren, de normale film, ja. Det var bare det, jeg ville sige. Det er nogle superaldiske, som I kan se. Det hører egentlig til 2.0. Jeg har figurerne af verden, men min far har smidt 2.0 ud, fordi jeg har aldrig brugt det. Eller, jeg kan ikke huske hvorfor. Men jeg har tænkt mig at købe det snart, så ja. Så det er længe, som jeg har brugt den. Den har jeg ikke set selv, men det er det, jeg kan selve gå ud på. Ja. Og verdenen, det er Ventus Tower, som I kan se. Og det går ud på, ja, det der med Loke og masser af ismonster og sådan noget. Ja. Nu vil jeg vise spillet. Ja, nu vil vi vise spillet. Hvis kameraet lige er zoom, det gider det ikke lige. Nå, men det er Disney Infinity 3.0. Ja, jeg synes, det er et virkelig godt spil. Det er til Wii U, som de fleste vil nok have, det er spil til PlayStation 3 eller 4. Men jeg går til Wii U, på grund af, at engang havde jeg det til PlayStation, men så fandt jeg det for 100 kroner, og jeg havde ikke lige spillet mere. Ja, det er en lang historie. Og det hedder 3.0, fordi der har været en 2.0 og noget, der hed Disney Infinity. Disney Infinity var med Disney, 2.0 var med Superhelte, og 3.0 går nok til sådan Star Wars og noget andet Disney. Mest også, ja. Bagpå ser sådan her ud. Man kan få Marvel, som I kan se her, og det er lidt svært at få lyset. Marvel, Star Wars, Disney. Nu gad man zoome. Så står der noget her, I kan ikke lige læse det, for den der lys stems. Men det kunne I godt måske, men altså, ja. Der er vold med i det, som I kan se hernede. Kan man spille multiplayer? Nå, det vidste jeg ikke. Nå, det kan man godt sikkert i Toy Box. Det er noget, hvor man kan bygge alt, hvad man lyste. Og I behøver ikke at købe flere mænd end de der starterpacks, der er, eller tøj, nej, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Playset. I behøver ikke at købe playsetsene. Jo, I behøver, oh my god, også. I kan købe playsetsene, men så behøver jeg ikke at købe flere figurer. Det er min mening. Jeg har købt flere figurer, som jeg vil vise jer bagefter, men man behøver ikke. Det er det, jeg prøver at sige. Ja. Og nu viser jeg lige de figurer, jeg bare har. De mænd, der hører med til dem, jeg har købt, det er Ezra Bridger for Star Wars Rebels. Darth Vader, som alle kender. Og han hører til det der playset med prinsesse Leia og Luke. Men Ezra hører det ikke til nogen. Han er bare en figur for sig selv.
Så har vi Darth Maul. Lyset er gået i stykker, som I kan se. Han går til playsettet med Clone Wars / Anakin og Ahsoka. Og den næste mand er Kylo Ren. Han går til playsettet / Rey Finn playsettet. Går han til. Rimelig cool. Alle mændene synes jeg er rimelig cool. Her kan I lige få et overblik af dem. Det er de her fire. Jeg har købt dem uden for, at man behøver. Alle de andre mænd er for playsets. Så ja, jeg har ikke købt så meget. I forhold til en af mine venner, der havde det for gode. Men altså, det vil han for. Så ja, det var dem, jeg havde købt. Nu vil jeg vise nogle billeder af alle de playset, der er. Nu vil jeg vise nogle andre, jeg har. Jeg har det her. Jeg har aldrig spillet dem, men jeg forstår, jeg kan ikke lide dem. Det er sådan et med Thor. Rimelig cool. Så er et med ham her. Jeg kan huske, hvad hedder noget fra Guardians of the Galaxy, ved jeg. Så har jeg en verden, der er sådan et racer Disney Infinity. Og sådan. Sorry for det der. Jeg har gjort to gange nu. Ja, men jeg håber faktisk, at I nyder den her video. Og så håber jeg, at vi ses helt vildt meget i næste video.